Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag livestreamer vi, der optager vi en video inden for Fortnite. Det er en af mine første videoer. Og ja, så må vi lige se, hvordan det går. Hvis I vil være søde og gå ned og trykke på den røde knap, subscribe-knappen, så vil jeg sætte rigtig stor pris på det. Like butter, like the criminals on the cover. Hallo, Ralle, jeg kan få et gratis skin for 200. Jeg er i gang. YouTube-video. Nå, det er de der camouflage-skin. Det er ikke pænt. Det ved jeg ikke. Like the criminals on the cover. Ej, hallo, Ralle, jeg gider ikke spille det her. Et eller andet duo.